솔직히 말해서 이제 뭐 반가워. 이제 어디 얘가 내 지금 뭘로 요구해서 나는 생겨. Vi vil gerne have en kjole, noget lignende den Silvia. Og der blev syg en efter et billede i et ugeblad, og den var nydelig. De så overset, at man sidder og trækker det her langt sted, du kan gå fast i skulderen, hvor vi skal ind og trække det med panden til den. Og det var voldsomt, så hun lå sådan fremad op igennem kirken. Og det kan da nok være, hun lader sig frem i scenen, kan man sige. Og det brugtes faktisk sådan i røgt op gennem her. Det så her film, så mange hun var i gang med at drage røde op igen. Hun måtte gøre håndte et par gange, fordi jeg får været, og så tog hun om løb igen. Jeg tænkte på, hvordan det så ud fra min brors side. Hun kom jo lige op i mor, og hun var meget, meget rød i hovedet. Og det var faktisk helt spændende bag ved det der hvide. Slør, nu har hun det der meget, meget tunge underartigt, men han har oplevet det helt anderledes, det var sådan, hun har sagt. Det var jo helt